Hej. Nu er vi på vej rundt på den her tur på Island, der hedder Golden Circle. En af de ting, man kommer forbi, det er en af de her krater, og det her krater er faktisk det mest kendte krater, der er på Island. Det er 3.000 år gammel, og er meget, meget tydeligt, det her krater. Og det er også med til at gøre, at man kan